Spaß af kampen. Det var godt samarbejde. Vi fik massen på den bekostning af de andre. Fordi vi samarbejdede, så fik vi de andre på den bekostning. Ellers havde vi slet ikke fået dem. Nej, vil du vel også have på, kan jeg regne. Så kan vi køre bagefter. Kunne du ikke komme op?